Hej alle sammen, og velkommen tilbage til kanalen, og velkommen til en meget spændende video. I dag så er det altså, at vi starter på min julekinder, og den her julekinder der, altså sådan, den har jeg sådan arbejdet på i rigtig, rigtig, rigtig lang tid, altså ubeskrivelig lang tid. Og i dag så åbner jeg altså første låge, og første låge, det går altså ud på, at vi skal bygge den her julelandsby. Og det er selvfølgelig en speedbuild, som I godt kan se, og jeg tager lige min ringe af, fordi de larmer ret meget. Den her julekalender, den består altså af 24 videoer hver dag, og jeg har jo ikke været så aktiv i lang tid, men det er fordi, jeg har haft den her julekalender, som jeg rigtig gerne vil have til at virke, have til at fungere, og hvis I ser den her video, så er det fordi, at jeg har fået alle 24 videoer filmet, og det hele fungerer, og så videre. Så jeg håber selvfølgelig, at I glæder jer til at se med, fordi at hold nu op, hvor vil jeg blive glad, hvis I alle sammen gad at trykke på like, eller skrive en kommentar, eller bare interagere med den her video. Så i hvert fald, tusind tak, fordi at I selvfølgelig sidder og ser videoen. Og måske hvis jeg har liket, og hvis jeg har kommenteret. Nå, men i dag så har jeg så fået hjælp af min Discord-server, fordi at, hvordan skal jeg sidde og snakke i 20 minutter om kun The Build? Fordi at hvis I har set mine videoer før, så har jeg rigtig svært ved at snakke i en voiceover, fordi at det er lidt svært. Altså sådan, og jeg tror godt, at hvis nogle af jer andre laver YouTube og, I don't know, laver voiceovers, så kan I godt føle lidt, at det bliver nogle gange lidt svært, og lidt sådan, man ved ikke lige, hvad man skal snakke om. Men i dag, så ved jeg ikke, hvad jeg skal snakke om. Så, vi starter med det første, og det er, at jeg har spurgt ind på min Discord-server, hvor folk de har sendt en masse, mange forskellige julespørgsmål. Og hvis I kender mig rigtig godt, så holder jeg faktisk ikke jul, eller jeg fejrer ikke jul. Og det er fordi, at min familie normalt ikke har fejret jul, og så har jeg ikke været introduceret til det. Men lige så snart det er, at jeg bor selv, og måske får en kæreste, I don't even know, så vil jeg altså rigtig gerne selv begynde med at fejre jul. Men det er ikke det, vi skal snakke om. Faktisk så skal vi jo snakke lidt om jul, men ikke lige på det stadie. Vi starter med det første spørgsmål, som er, hvad jeg ønsker mig i julegave. Og eftersom jeg kalder jul, så er det ikke rigtig en julegave for mig, men mig og min familie er det jo rigtigt, men det er faktisk en nytårsgave, for eftersom vi kalder jul, så fejrer vi selvfølgelig nytår. Jeg ved ikke, hvorfor jeg siger holder. Bare sådan der, imagine jeg siger fejre i stedet for holder. Vi fejrer i hvert fald ikke jul, så vi fejrer nytår. Og vi har nogle nytårsgaver, og til nytår, så ønsker man faktisk bare, eller sådan nogle gaver. I kan godt kalde det julegaver. Jeg kalder det bare nytårsgaver. Men gaver, der ønsker man faktisk egentlig bare nogle flytter hjemmefra ting, fordi at jeg er på det stadie, hvor jeg meget snart flytter hjemmefra. Jeg skal bare lige have en, jeg skal bare lige have gennemført det sidste her med min skole, og så skal jeg i gang med at få noget, sådan noget elevløn, hvis I ved, hvad det er. Altså, hvor man er ansat i en virksomhed, hvor man stadig studerer, men hvor man bare får løn for at arbejde. Altså, man arbejder jo faktisk, man er bare i praktik, hvis det giver mening. Og lige så snart jeg faktisk er klar, eller jeg er jo klar nu, men sådan lige så snart jeg sådan har en fast indkomst og så videre, så, og lige så snart jeg har fået et tilbud og rådet, så er jeg klar til at flytte. Og ja, som sagt, så ønsker man i bare en masse sådan flytte hjemmefra gaver. Altså det kan være gryder, det kan være tæpper, det kan være håndklæder, det kan være alt muligt flytte hjemmefra ting. Altså sådan virkelig meget. Så ja, og faktisk, jeg vil også lige sige, reklame for mig selv, I know, det er faktisk ikke en reklame for mig selv, men hvis man bliver kanalmedlem, eller jeg ved faktisk ikke, om det er reklame, hvis man i hvert fald bliver kanalmedlem, så er man altså også med til at hjælpe mig med at flytte hjemmefra, for jeg har valgt, at al den indkomst, jeg får fra mine videoer osv., det går også til at kunne flytte hjemmefra, fordi lige så snart jeg flytter hjemmefra, så har jeg mere mulighed for at lave flere videoer til jer, så også alt det, man donerer osv., så alt det, der kommer fra den her kanal, som indtjening og sådan noget, det går til, at jeg kan flytte hjem fra snarest. Men ja, det var sådan, det var lige det første spørgsmål, og det snakker vi da rigtig meget om. Vi har det næste spørgsmål, som er, kan du bedst lide brunkager eller jødekager? Og jeg er faktisk sådan, jeg kan bedst lide pandekager, jeg kan bedst lide pebernødder. Men hvis det er de to, så vil jeg nok selv sige brunkager mest, fordi jeg ved, jeg er ikke bare den største fan af jødekager, I don't know. Jeg kan bare bedre lide sådan brunkager, når det kommer til det. Så har vi, hvem skal du holde jul med, og skal du hjem til nogen og holde det nu i forhold til corona? Og eftersom jeg ikke holder jul, så er det lidt svært at svare på. Men nu tager vi lige og vender det spørgsmål om til et nytårsspørgsmål. Og egentlig så skal jeg bare holde nytår herhjemme, sammen med min familie, som jeg har gjort rigtig mange gange.
Og ja, det er bare, vi skal egentlig bare være herhjemme, og vi skal helst ikke være alt for mange, fordi vi vil stadig gerne følge restriktionerne. Så max 10. Er jeg ret sikker på det nu. Eller 50. Jeg tror faktisk, det er 10 nu. Ja, ja, det er det sikkert. Nå, men vi hopper videre til det næste, som er, skal du have and eller flæskesteg? Og jeg har faktisk aldrig spist nogle af de to ting. Men normalt, altså det ved jeg faktisk ikke, jeg tror ikke, jeg skal have and eller flæskesteg. Altså sådan, ja. Så det kan jeg desværre ikke svare på. Og det næste spørgsmål, vi har, det er, hvad er bedst klip i julen? Og jeg, eftersom jeg ikke fejrer julen, jeg ved ikke, hvor mange gange jeg har sagt det, så er det, at jeg synes selv, at jule, stemningen er ret nice. Altså sådan, jeg kan godt lide, for eksempel, at sidde med mine venner, altså Dana, Augusta og Niels, som I jo, I kender dem nok, så kan jeg rigtig godt lide, at egentlig bare sådan, at vi sidder og ser sådan en julefilm måske, eller jeg selv ser julefilm, eller jeg ser julefilm med mine forældre. Det kommer meget an på sådan, hvem jeg ser der med, og hvad jeg egentlig laver. Sådan. Altså sådan, jeg generelt så synes jeg selv, at julestemningen, hvad kan man sige, sådan, at den er god, selvom man ikke fejrer jul. Så, ja. Og jeg skal faktisk også, det er fordi, det er ret, fordi, okay, jeg skal hjem til Dana i ja, hun bor i København her til december, og så skal det være, eller så kan det være, at jeg skal med til en, hvad hedder sådan noget, julefrokost hos sin veninder. Og det er jo faktisk her den 11. december, hvor vi har planer om, at vi skal mødes. Og ja, jeg glæder mig super meget, så det bliver mega fedt. Så har vi det næste spørgsmål, og det er, hvilken julekalender var bedst? Og jeg har faktisk ikke set julekalender i rigtig, rigtig, rigtig lang tid. Sådan der, I'm not even kidding, det er længe siden, jeg har set en julekalender sidst. Men den sidste, jeg så, jeg ved jeg faktisk ikke, jeg har ikke set Tinka, og der er jo nok alle sammen sådan, what, sygt. Men den bedste, jeg har set, det er nok Jesus og Josefine. I hvert fald det her med, at der er en eller anden, der har vinger og sådan, jeg kan ikke huske den præcis, men jeg kan bare huske, at jeg sad og så den med min søster. Så har vi så den næste, som er, hvad farve julekugler foretrækker du? Blå eller rød? Og jeg har faktisk et juletræ. Jeg havde et sidste år, og der havde jeg egentlig bare nogle guld julekugler. Men hvis det var rød eller blå, så ville jeg faktisk mest foretrække nogle røde nogen, for jeg synes, de ser pænere ud. Og sådan, de giver en lidt pænere sådan, hvad hedder sådan noget, farvetone til juletræet. Især hvis juletræet er sådan grønt, så giver det en endnu bedre sådan farvetone, hvis julekuglerne så er røde. Så har vi så den næste, og hvad er det bedste ved jul? Gaver eller maden? Og nu fejrer jeg jul, så det kan jeg ikke svare på, men jeg svarer også på, at det bedste, jeg svarer også på det der med, hvad var det bedste ved julen. Ja. Så finder du manden i år? Vi har ikke rigtig det her, den der mandeltradition. Så har vi det næste. Har du noget julepynt, som har en bestemt betydning? Og nej, faktisk ikke. Og nu vil vi snakke om julepynt, så skal jeg faktisk snakke pyntet op på mit værelse igen, fordi det er jo ved at være december. Altså for mig, det er ret sjovt, jeg ved ikke, om jeg har sagt det endnu. Men når jeg sad og filmede det her, så er det faktisk november, sådan starten af november, for jeg kan nå at få alle afsnittene ud i december. Fordi jeg studerer jo, og ja, så jeg kan ikke nå at filme det hele i december, og så bare udgive det lige efter, fordi at, jeg laver ikke YouTube på fuld tid, som nogen andre gør. Desværre, det gad jeg godt, men desværre. Så ja, jeg filmer i hvert fald det her i november, og så ser jeg det her i dag, 1. december. Så yes. Nå. Men nej, jeg har ikke noget julepynt, der faktisk giver mig en bestemt betydning. Så har vi så, hvad er din yndlings julesmørkage? Og det har jeg jo svaret for. Jeg synes, pebernødder er noget af det mest sådan der, det er ret nice, eller ikke nice, jeg synes bare, det smager godt. Altså sådan jule, nej, what, julepebernødder, nej. Bare pebernødder generelt, teknisk set, så smager det bare so good. Så skriv noget i kommentarfeltet, hvad I egentlig foretrækker. Min foretrækker sådan pebernødder, jødekager eller brokager. Og jeg kan ikke, der var min anden ring. Nå, men i hvert fald, skriv noget i kommentarfeltet, hvilke julesmørkager I foretrækker. Og hvad betyder julen for dig og din familie? Og igen, vi fejrer ikke jul, så det betyder egentlig ikke noget. Men så synes jeg egentlig, det er ret sådan cozy, og sådan, ikke fejre det, men sådan der, have stemningen, selvom man ikke fejrer jul. Så det var altså det spørgsmål. Det var ikke så mange spørgsmål, men det er fint nok for mig. Så hvis I faktisk har lyst til at join min Discord server, så er I mere end velkommen til at join den. Der er et link i beskrivelsesboksen, hvis I selvfølgelig har lyst til det. Og nu er der faktisk ikke så meget andet at snakke om. Eller jo, det er der, men ikke i forhold til min Discord server. Så det vi laver nu, det er selvfølgelig, at vi laver julemandshytte. Eller ikke det vi laver, det jeg lavede. Jeg lavede julemandshytte, fordi at
jeg tænkte på, at den her julelandsby, den skulle både indeholde julemandens sted, men den skulle altså også indeholde sådan der land, eller ikke landsby, men sådan andre mennesker, der boede der. Og noget sjovt, jeg gjorde med julemandens sted, det var, at jeg satte to sådan blå lygter, eller hvad hedder sådan noget, gadelygter, I don't know. Det var sådan nogle ret nice nogen. Og for at man sådan kunne se julemandens hytte og få den aktiveret i gåseøjen, det er jo ikke det, der det kan man ikke gøre i Sims. Så når I downloader den her grund, hvis I downloader den, det er de lygter, jeg snakker om. Dem jeg lige sat. Men altså, hvis I downloader den her grund, så kan I jo sjovt nok godt se, hvad hedder det der, julemandens hus. Men jeg lavede en lille sådan fantasy about it i mit eget hoved, hvor jeg sagde sådan der, at hvis folk prøvede at komme op til julemandens sted, så kunne de ikke komme derhen, eller de kunne ikke komme derop. De kunne bare se et blankt bjerg, altså sådan et tomt bjerg. Fordi man skal altså kunne aktivere de her julelys, og det er kun julemanden, der gør det, for at kunne komme hjem igen. Så man kan generelt, altså sådan, de kan jo ikke se noget på bjerget, hvis de ikke er julemanden, eller hans nisser, eller hans rensdyr. Så det er egentlig bare en lille tanke, jeg har haft, og ja, jeg ved ikke, det er lidt underlige tanker, men det var, jeg ved det ikke, jeg synes bare, det var ret funny. Så, vi er i gang med at lave det første hjem, der er i julelandsby, og det første hjem, synes jeg faktisk blev mega cute. I loved it so much. Og kan vi lige snakke om, hvor vildt det er, jeg faktisk ikke har brugt sådan nogen, jeg har teknisk set ikke brugt nogen billeder for at bygge det her. Altså sådan, jeg har bygget bare ud af mine egne tanker, og normalt så bygger jeg, hvor jeg har et billede ved siden af som inspiration, men jeg ved ikke, hvad der sker for mig den her gang. Den her gang, så byggede jeg bare, like, uden at tænke over, hvad jeg egentlig byggede. Selvfølgelig vidste jeg jo godt, at det ikke skulle være firkantet, altså sådan, men jeg byggede jo sådan for at bygge, hvis det giver mening. Og nogle gange så er det altså også firkantet hus, der er pæne ud. Så hvis I bygger firkantet hus, så er det helt fint, fordi det gjorde jeg altså også i starten. Og det gør jeg stadig, så det er ikke, fordi det er grimt. Nogen er, men ikke alle. Dem, der er, det er nok mine grimme firkantede hus, der er lidt ugly. Men vi er i gang med at bygge køkkenet nu. Okay, nej, der er vi åbenbart ikke. Vi er i gang med at bygge selve stuen, fordi i stuen så har jeg valgt. Der skal selvfølgelig være det her badeværelse. Og så lige når man kommer ud af badeværelset, så er den her stue her. Og i stuen, der har jeg sådan en gyngestol fra The Sims 4 halvøj med strikketøj. Vi kalder den efter knitting, fordi det er et pænere navn. Og nej, jeg tror faktisk ikke, jeg har den alligevel. Jeg tror faktisk, jeg bare brugte den der. Det er lidt svært, når jeg ikke kan huske, hvad jeg egentlig har sat. Men det er, fordi jeg troede, jeg havde sat den gyngestol der. Nå, men i hvert fald, synes jeg, at stuen blev mega cute. Der var nogle pæne detaljer, og ja, jeg synes egentlig bare faktisk, at ret altså sådan, jeg synes bare, huset her, det sådan endte faktisk med at blive et rigtig godt resultat. Så I'm pretty much in love with it. Og nede i kælderen, der er der selvfølgelig et soveværelse, fordi der var ikke plads til både et soveværelse, en stue og et køkken og et toilet ovenpå. Og et juletræ. Så faktisk, jeg tror faktisk, jeg fjernede juletræet, for der var ikke plads jo. Jeg er ret sikker på, at jeg fjernede juletræet, fordi der ikke var plads, ellers så kunne man ikke komme ned i kælderen, fordi der var den her stige her. Men så puttede jeg juletræet ned i kælderen, er jeg ret sikker på. Ved hvad, det finder vi ud af lige om lidt. Men ellers synes jeg egentlig faktisk, at det egentlig blev et rigtig godt resultat, og noget i kommentarfeltet må jeg altså rigtig gerne skrive, om I synes huset her, det blev pænt, og generelt bare, om I gerne vil bruge den her julelandsby. Og det er slet ikke fordi, at jeg forventer, at I kommer til at bruge den, for hvornår bruger man en julelandsby? Never. Altså sådan, jeg bruger ikke rigtig julegrunden. Altså jo, jeg bruger vel sådan julebutikker, det gør jeg vel, tror jeg da. Det er kun, hvis det sådan relevant for mine familier i Sims eller sådan noget. Men altså normalt så bruger jeg ikke sådan julegrunden, hvis det ikke er relevant for min familie, og hvis det ikke er relevant for mig. Så nogle gange bygger jeg det bare lige sådan, bare for at bygge et eller andet. Og det kan godt være, at der er nogen her, der gerne vil bruge det. Det kan godt være. I don't judge you, fordi at det er cute, hvis I bruger julelandsbyer, sådan har nogle nisser for eksempel til at bo der, eller har jeg simmer til at være på vacation der. Og kan vi lige snakke om, hvor vildt det er, at vi nu kan lave vacations. Okay, jeg ved ikke, om vi ved, hvad vi... Okay, jeg prøver lige at forklare, hvad vacations er på dansk. Vi kan jo lave de her lejermål-ting, sådan, hvor man kan tage på ferie. Hvor man kan lave feriegrunden. Kan vi snakke om, hvor vildt det er? Jeg er så glad. Altså sådan... Okay, nu vil jeg sidde og finde med det her. Så ved jeg ikke, om man også kan lave grunden, der ikke er beboel. Okay, nu ved jeg ikke, om man kan lave grunden, som faktisk... er feriegrunden til
normale grunde. Altså nu snakker jeg om Silverado og Granite Falls og sådan noget. Man kan lave de feriegrunde til normale grunde. Det ved jeg ikke på forhånd, fordi jeg sidder og filmer det her i november måned. Inden den her opdatering er kommet ud. Men det håber jeg altså, man kan. Men kan vi snakke om? Kan vi snakke om, hvor vildt det er, at vi bare får lov til at lave vores egen ferielocations i alle mulige andre byer? Jeg glæder mig så meget til at bygge flere huse, som faktisk er ferielokationer. Og så videre. Det bliver jo mega fedt. Jeg glæder mig så meget. Så det bliver mega nice. Og jeg ved faktisk ikke, altså sådan... Jeg regnede også lidt med, at der skulle være en hund, der boede her i den her landsby her. Det var lige mine tanker, I guess. Men nu hvor jeg tænker over det, kan man jo godt have en kat. Det er jo ikke fordi, det behøver ikke at være en hund, så det kan jo sagtens være en kat, man har. Så ja, man skal bare ændre poterne. Altså det kan også godt være, at ens kat godt kan lide poter, sådan hundepoter, så kan man også bare godt have det. Men hvis man nu hellere vil have en kat til at bo der, som kun kan lide katteting, så er det nok bedre bare at få skiftet de, de ting, hvor der er hundepoter på, til sådan katteting. Kattelegetøj, sådan fisk og kattepoter. Jeg ved faktisk ikke, om man kan få kattepoter i Sims. Jeg tror ikke, man kan. Og hvis I lige kunne høre det der, så er det lige mig, der åbnede min termokop. Termokanden. Det er jo ikke en kande, for det er faktisk bare en flaske. Det er sådan en termoflaske. Så 2 sekunder. Og jeg er ikke særlig meget vand tilbage i den her. Men vi skal videre tilbage til det her bed her. Her kan man se. Her sætter jeg. Jeg satte faktisk et juletræ nede i kælderen. Så det er jeg rigtig glad for. Eller ikke, det er ikke fordi, jeg er glad for at have sat det, men det er bare, jeg er glad for, at jeg huskede det. Fordi det er lidt tid siden, jeg byggede det her. Og faktisk, så tror jeg faktisk, jeg byggede det her midten af oktober, faktisk. Det er ret funny. Og det sjove er faktisk, de andre julelandsbyer, eller ikke julelandsbyer, de andre julehuse, der er, det er faktisk nogle julehuse, som mine venner har været med til at gøre færdige. Fordi at jeg har bygget 2 af dem, jeg har faktisk bygget 3. Jeg har bygget både julemandshus, det her hus, og så et helt andet hus. Så har Niels bygget et af dem, og så har Augusta bygget et af dem, og så har Dana bygget et af dem. Så det er jo meget, det er jo meget fedt. Det er rigtig glad for, at de gad at hjælpe mig med. Fordi at, hold nu op og vente til mig lang tid, hvis jeg selv skulle indrette dem. Og nogle gange så, det er faktisk det der hus, jeg bygger på lige nu, det er det, Augusta har indrettet. Og I kan ikke se nogen sådan, video med det, fordi de har ikke kunne optage det. Men hvis jeg har lyst til at se det, så kan jeg altid gå ind på mit galleri, og så se, hvad de har, indrettet osv., hvis I selvfølgelig har lyst til det. Og ellers så tror jeg ikke, der er så meget andet at sige til de her Og ud fra hvad jeg kan se, så er videoen også ved at være over, og jeg har egentlig ikke rigtig andet at snakke om. Så håber jeg selvfølgelig, at I nød at se med. Og hvis I godt kunne lide at se med på den her video, så vil jeg gerne huske den her video et lille like. Husk selvfølgelig, at I er mere end velkommen til at abonnere på kanalen, hvis I er nye. Og tryk på den lille klokke ved siden af, så at I kan få en notifikation på hver video, der kommer op på min kanal. Og hvis I ikke har gjort det nu, så husk at join min Discord server. Det vil jeg sætte stor pris på. Og glem heller ikke at følge mig ind på Instagram. Jeg har faktisk 2 Instagrams. Jeg har en privat, og jeg har en offentlig, som der også er links i beskrivelsesboksen. Og hvis jeg har lyst til det, så vil jeg meget gerne gå hen og downloade den her grund fra galleriet, hvis jeg har lyst til det. Det er noget, man sådan selvfølgelig selv vælger. Og grunden er jo inde under mit hashtag, som jeg har i simming og så videre, og så videre, og så videre. Jeg ved ikke, at jeg siger også videre så mange gange. Men i hvert fald, tusind tak for, at I gad at se med for den her video, og tusind tak for, at, ja, at I så 1. december loven, I don't know. Og så håber jeg, glæder jer til 2. december, som selvfølgelig er i morgen. Og loven, den åbner jo, of course, i morgen. Så nede i kommentarfeltet glæder jeg også godt at se jeres, sådan, hvad I tror, der kommer i morgen. Så kom med en masse, kommentar ned i kommentarfeltet. Og inden vi helt stopper, så vil jeg lige sige, at den 23. december, der holder jeg en 12 timers livestream fra klokken 12 til 00. Så hvis I ikke skal lave noget der, så er I mere velkommen til at komme og se med. Og der kommer mere information omkring det, når vi kommer tættere på datoen. Så i hvert fald, tusind tak, fordi I gad at se med. Og så ses vi altså bare i næste video. Og ja, nu kommer der musik på. Så tusind tak, fordi I så med. Hej!